Nu er den her. Wow. Den nye. Wii. Og forbedret. Yeah. Det er tyggegummi opsamleren. Wii. Kender du det? Hvor du bare taber dit tyggegummi ud af din mund, uden at kunne gøre noget som helst ved det. Ja, yeah. Det er pænt irriterende. Så derfor har vi udviklet den nye tyggegummi opsamler, som opsamler dit tyggegummi, hvor du ellers troede det ville havne i dine bukser. Du kan bestille dette praktiske og nyttige apparat på Arto-profilen KRYPTONITE Kryptonite. Men skynd dig, vi har nemlig kun én. Og bestiller du inden den 17. maj 1996, får du også denne praktiske lykkesten, som med garanti giver dig 43% mere held i din hverdag. Så får du altså hele 2, og hold nu godt fast, hele 2 herligheder for 1 herlighedspris. Skriv i gæstebogen for mere information. Køb den, før din mor.